Good morning everyone. I dag skal vi altså på adventure time. Vi skal på en tur rundt omkring et bjerg, der ligger her i Chiang Mai, hvor der er et vandfald, og I får at se. Det bliver sjovt. Til formålet har vi altså lejet en rigtig fin scooter. Ja, det passer ikke, den her. En Filano til alle de motorinteresserede. And open up, feel the push, open up, open up, open up, feel the push, open up. Lige nødt til at holde en lille pause her midt op på bjerget, for at scooteren lige kan køle ned. Det er kun en 110 kubik, tror jeg, scooter vi har lejet, og det betyder, at den bliver sindssygt varm, og den er virkelig svært ved at køre i det her kuperede terræn, men den kæmper en gæves kamp, som den forhåbentlig har tænkt sig at vinde. Ellers så er der langt hjem, hvis vi skal gå. Lige et hurtigt pitstop, så vi kan få noget at spise. Til den her udsigt. Jeg tror, vi bliver nødt til at bestille noget mere is. Det er simpelthen ikke nok til vores lille vand, det her. Hold derop. Skal have mere is. Stort tak til vores Scooby for et fantastisk job. Det var godt, det er godt. På trods af, at du havde det hårdt. Katrines stykker teori tager meget længere tid, end hvad vi havde regnet. Meget længere tid. Hun fatter ikke et meter af det, der sker i det kursus der. Nej, hun har faktisk en højere procent af det, som hun har bestået, end jeg har. Men det hænger måske også sammen med, at hun har gennemgået alle tingene 7-8 gange. Så. Ja, det er fint, det er fint. K tager den tid, som hun tager om det, og så er det færdigt, når det er færdigt. Jeg har brugt 3 dage indtil videre, og hvor mange dage var du brugt på det? Jeg har brugt 7. Hvor mange dage var du brugt? Brugt 3. Du brugte 3 dage. Her til aften har vi altså også rigtig store planer. Vi skal noget, vi ikke har gjort før her i Thailand. Vi skal på marked. Woohoo! Det er også blevet et marked mere, hvorfor ikke? Vi skal på søndagsmarked. Ja, det var også det, vi var på for en uge siden. Sidste søndag. Som jeg fortalte jer om, så er der Loi Krathong Festival i morgen. Og det er jo lysfestival. Og de er allerede begyndt at pynte godt op til det her i Chiang Mai. Skal I prøve at se? Den er kameraet. Lanterner hele vejen. Alle folk her i Chiang Mai går altså rundt med de der både der og lanterner. Så vi tror muligvis, at det er i dag. Vi spurgte lige en thai-kvinde, som var meget dårlig til at snakke engelsk. Og hun fortalte altså, at det var i dag på hendes gebrokken engelsk. Så nu er vi på vej ned til den flod, hvor det skulle foregå for at kigge. Breaking news. Loi Krathong Festivalen er altså i dag. Det er i dag. Umiddelbart er det altså lidt en skuffelse. Jeg er overrasket, hvis I kan se nogen stearinlys ud fra det her. Ej, der er nogen. Det skulle altså så være 3 dage i træk, at det skulle være her, åbenbart. Og
Jeg tror i dag det er den mindste dag. Jeg satser på, at der kommer lidt mere gang i den. Men vi vil lede hen og spise. Så vi ser, hvad der sker. Heldigvis en hurtig dag på markedet i dag. Jeg tror, at vi ved at være rimelig med det, hvad det angår markeder. Hvad kan du fortælle om det? Yndlingsjulestykke. Skal vi have sådan nogen? Nej, jeg er faktisk ikke særlig vild med det. Okay.